Velkommen til. Håber du har fundet dig til rette på en yogamåtte eller noget, der minder om det. Find dig en stilling, som du synes, du kan sidde i nogle øjeblikke, og du er altså velkommen. Selvom jeg ikke siger, at vi skal til at bevæge dig lidt rundt, hvis det gør ondt eller noget. Det er ikke meningen, man skal sidde og blive helt forkrampet af at sidde på en særlig måde. Det hele tager tilvænning. Du kan lukke øjnene. Og du ved måske, at vejrtrækningen er vigtig i yoga-sammenhængen. Også i cross-yoga. Så derfor, træk vejret så dybt du kan. Få maven til at spilde sig lidt ud i det, du indånder. Fokus eller intentionen er altså kontrol, eller at slippe kontrol. Og det at miste kontrollen kan være enormt angstprovokerende. Vi vil gerne forstå, være sikre på, at vi har styr på fremtiden, på vores planer. Det skaber en form for tryghed, at vi har kontrol over, eller tror vi har kontrol over tingenes tilstand. Og når vi ikke har det, så kan vi stå på gyngende grund. Eller som i kristendommen, kaste os ind i Guds favn. Min indledende bøn i dag bliver kort. Gud, hjælp mig at leve og have fred. Også når jeg mister kontrollen eller ikke har kontrol. Brug for at blive siddende stille og roligt og trække vejret lidt mere, så gør det. Ellers så er det nogle frie, rolige, opvarmende bevægelser siddende, eller hvis du er klar til at stå op, så kan du da gøre det. Men ellers mest fokus på rygsøjlen og skuldrene. Og hænderne kan være lige der, hvor du synes, de føles rare at have. Så frie bevægelser, uden at du tænker, der er noget, der er rigtigt eller forkert, så mærk, hvad din krop den kalder på. Det, du har kontrol over lige nu,
Det er dine bevægelser. Lyt ind til, hvad kroppen siger. Og hvad Gud han siger. De her frie bevægelser transformeret om til frie bevægelser i hunden nedad. Det betyder fingrene fremad, spreder som altid fingrene ud. Jeg plejer at have min lille finger ved yderkanten af måtten. Løft du hoften opad og bagud og få nogle bevægelser i gang i dine ben. For eksempel. Og den, der hedder Ujjayi-vejrtrækningen, kan man vælge at bruge nu. Det er, hvor der er lidt larm, for så må sige, på udåndingen. Hvis jeg gør den lidt kraftig i mikrofonen, så lyder min udånding sådan her. Det hjælper med at aktivere mavemusklerne og kan lave en rytme, kan man sige, i timen. Så hver udånding har sådan en lidt blæsende lyd, så hvis I hører det i mikrofonen, så er det, fordi det er den, jeg bruger. Varm op ved at vippe frem i på en indånding i planke, find mavemusklerne og så tilbage udåndingen hunden nedad. Så jeg skal ud og vippe lidt, måske rullende frem, indånding planke, udånding hunden nedad. Og bevæg dig frit. Velkommen til at bruge dine knæ i din planke, hvis det er. To gange til. Værsgo at gå fødderne frem på den forreste del af måtten. Fold forover med de her små bøjninger i knæene. Sveje fra side til side altid, synes jeg er fantastisk at være lidt i bevægelse de første minutter i sådan en flow team. Værsgo, rul dig op i en stående stilling. Opvarmningssekvens, en af mine favoritter, vi kommer til at gentage den nogle gange. Lidt langsomt til at starte med, som så vanligt. Send du hænderne op over hovedet. Og læn dig bagud, åben for brystkassen. Skub hoften lidt frem og bare armene ud. Måske sådan en lidt stor cirkel. Træk vejret ind, retter ryggen. Kommer ned i din stol, bøjer godt ned i knæene. Strækker benene, læner dig frem og folder ned forover, foroverbøjning. Igen kan du vælge at strække benene lidt mere, også når du bliver varmet op, eller vælge at holde din knæ bøjet. Send højre fod dejligt langt bagud, bøj ned i det forreste knæ, løber stillingen. Skuldrene væk fra ørerne. Strækker det forreste ben, så du kan holde balancen. Drejer den bagerste fod rundt, og så kan jeg godt lide at løfte tæerne der. Og så drej forreste knæ, altså bøj benet vil jeg sige. Stræk armen ud, kriger to. Armen er en vandret linje, du kigger hen over din forreste hånd. Tag den forreste håndflade og vend den op, den fredelige kriger, i det du læner dig bagud. Eventuelt hånden ned her, eller vi kan i dagens anledning tage hånden om og se, om vi kan finde forsiden af benet ved at tage hånden om bag ryggen om til. Ikke om vi kan se min hånd over. Vindmølle armene rundt, hænderne ned på gulvet. Find din planke.
på tæerne eller knæene, albuerne ind til siden af kroppen, sænk ned i din lave planke. Herfra løft brystkassen godt opad, træk skulderbladene sammen bagpå og væk fra ørerne. Underdrej tæerne, brug mavemusklerne og tilbage i hunden nedad. Gå fødderne ind, hvor du synes, det giver mening at have dem stående. Bevæg dig endnu en gang fremad foran på måtten. Hoftebredde mellem fødderne. Fold forover. Rejs dig op. Stor armbevægelse. Det vil sige armen ud til siden. Løft dig op og læn dig bagud igen. Åbne op. Ret ryggen igen. Hænderne direkte mod himlen. Bøj ned i din knæ. Stolen. Stille og roligt læner dig forover. Helt ned og slap af i din nakke. Så er det venstre fod. Løber stillingen bagud af med foden. Tag dig din tid, så du er i de langsomme, rolige bevægelser. Strækker det forreste ben, drejer den bagerste fod rundt. Måske kigger du i, at den er parallel med den korte ende af måtten. Bøjer igen det forreste knæ, kriger to. Forreste håndflade op, bagerste hånd om her til forsiden af låret, eller hvor du nu kan nå, i det du læner dig bagud af og laver en sidebøjning af det faktisk. Ruller tilbage. Hænder på gulvet, planken. Tag din vinyasa runde, som det her hedder. Tag eller knæ, sænk ned mellem armene. Løfter overkroppen indånder. Tilbage hunden nedad, udåndingen. Og prøv lige at slippe med nogle dybe vejrtrækninger. Indånd og suk ud. Måske tungen ud af munden endda. Hvad skal du slippe kontrol over? Hvad har du sluppet kontrol over? Hvad er det svært at slippe? Børn, job, fremtid. Bevæg dig endnu en gang frem på måtten, hop eller gå. Fold forover. Rejser dig op indåndingen. Læner dig bagudad. Åbn op. Gentager sekvensen. Retter ryggen. Hænderne mod himlen. Bøjer ned. Måske bøjer os ned også med vores kontrol. Giver slip. Fold forover. Send højre fod skridt bagudad. Løber stillingen. Du må gerne følge vejrtrækningstempoet, hvis du synes, det giver mening. Bevæger dig over i kriger 2, strækker benet, begge ben og bøjer igen ned det forreste, efter du har drejet den bagerste fod. Fredelige kriger, læner dig bagudad. Bevæg armene rundt, ligesom i slow motion, ned i dit hundestræk. Eller planken var det egentlig. Men hundestrækket, hvis du ikke vil tage din vinyasa runde. Med kobraen eller hunden opad, og hunden nedad, fordi hunden kigger nedad. Vejrtrækning. Frem på måtten igen. Fold forover. Bjerget løfter dig op. Kaster armen ud til siden. Retter ryggen. Bøjer ned. Bøjer forover. Venstre fod bagudad.
løberen. Kriger 2. Fredelige kriger forreste håndflade opad, og endnu en gang læner dig bagud. Vinyasa runde, eller find et hundestræk og bliv stående der. Frem på den forreste del af måtten. Fold forover udånd. Og igen sekvensen på begge sider. Ræk dig op mod himlen. Udånd. Måske læg lidt værdi, tanker i hver stilling eller nogen af stillingerne. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg har brug for at bøje mig ned og lægge mine planer ned. Slippe, hvad jeg tror, der skal ske. Højre fod bagud. Kriger 2. Fredelige kriger. Men jeg er så runde, eller hundestræk. Vær trækning i hundestrækket, når du er nået dertil. Igen frem på den forreste del af måtten. Folder forover. Bjerget. Løfter op, læner dig bagud. Retter ryggen. Stolen. Folder forover. Venstre fod bagud. Løberen. Kriger 2. Fredelige kriger. Bevæger dig frem igen, altså i hundestræk eller planke. Ned mellem armene. Løfter brystkassen. Tilbage hunden nedad. Frem på den forreste del af måtten. Fold forover. Og den her gang bliv stående i bjerget, det vil sige hænderne ned langs siden af kroppen, og håndfladerne pegende bare en lille smule frem. Og måske du lige ryster og slipper en lille smule. Jeg vil læse et meget kort stykke fra den, der hedder Jesus kalder, en bog, som jeg ved mange er glade for. Og det er lidt ligesom Gud, han taler til os. Den er skrevet på den måde. Fra den 15. april. Stol på mig. Og vær ikke bange. Du har en tendens til at føle dig tryg, når dit liv er forudsigeligt. Når det føles som om mange ting er ude af kontrol, og dine rutiner ikke går glat, så lad mig lede dig hen til klippen, der er højere end dig og dine omstændigheder. Søg ly under mine vingers skygge, hvor du er fuldkommen tryg. Når du bliver rystet ud af din behagelige rutine, så tag godt fat i min hånd og spejd efter muligheder for vækst. I stedet for at beklage tabet af din komfort, så accepter udfordringen til noget nyt.
Stol på mig og vær ikke bange. Ligesom fugleungerne nogle gange skal skubbes ud af reden og lære at flyve ved, at de kommer lidt ud over kanten. Sådan er det også nogle gange med os. Og derfor tænkte jeg også på, at vi skal i ørnestillingen. Du bliver stående forrest på måtten, men jeg drejer rundt, så du bedre kan se. Bøj ned i din knæ og start med at tage det højre ben og krydse rundt om det venstre. Sådan her. Eller bare tæerne i gulvet fuldstændig op til, hvad din balance lige siger i dag. Men altså ned og bøje knæene, altså kan man hverken få det ene eller det andet rundt. Højre albue nederst, og prøv at vikle albuerne rundt. Måske håndfladerne mod hinanden, eller bare tage fat om fingrene, hvor du kan nå. Der er der kender den her velkommen til også at lave den sovende ørne, og svævende kalder nogen den, hvor du har bøjer lidt forover. Så for albuerne ikke hænger helt ind ved brystkassen, hænderne lidt væk fra hovedet. Så jeg tog vejretrækninger endnu. Og slip så vingerne ud. Send det her højre ben, du har viklet rundt, bagudad. Send armene ud til siden, hvis man kan holde balancen. Læner dig fremad flyveren. Hoften er lukket. Vejretrækningen dyb. Og tag så begge fingre ned på gulvet. Land den løftede fod et skridt afstand tilbage cirka. Begge fødder peger fremad, pyramiden. Læn dig ned forover, strækker det forreste og det bageste ben, men bagsiden af benet. Kom igen frem og bøj det forreste knæ. Vi er i gang med en lille balancesekvens. Læg vægten frem på venstre ben, halvmåne. Så start med begge fingrene på gulvet. Løft dit højre ben op og drej ligesom fødderne ud til siden. Hvis du synes, du har den og du har balancen, så kan det være, at højre hånd får lov til at løfte sig op også. Strækker begge ben. Skulder og skulder. På en lodret linje, hvis du kan. Ligeledes hoften. Slip stillingen og land den løftede højre fod tilbage på måtten. Og bøj ned i din kriger 2. Gerne dybt. Mindre dybt, hvis du tager den lidt roligt i dag. Lægger albuen ned på låret, uden ligesom at hænge ud hernede, og læner dig den bagerste hånd der skråt fremad. Så skuldrene igen kommer op i en lodret linje, så godt og vel. Slipper stillingen, får dig selv bevæget rundt til den fredelige kriger der, hvor vi har været før. Tænk stræk her på siden mellem ribbenene. Og så bevæg dig et par gange stille og roligt for de her to bevægelser. Sidestrækket. Og tilbage til midten og videre rundt til din fredelige kriger. To gange til. Næste gang du kommer forbi din kriger 2, ret lige hænderne ud. Stræk, måske med en stor glæde, det forreste ben, og drej tæerne rundt. Få tæerne til at pege lidt indad, og du skal stå bredt
rimelig bredt. Man må godt møfte sig lidt bredere ud, hvis man kan. Hænderne kravler ned på gulvet, hænderne ind imellem benene, og træk toppen af hovedet ned. Du skulle gerne mærke, hvis du, særligt hvis du lægger vægten en lille smule frem på din forfod, at det strækker på indersiden og bagsiden af benene. Løfter hovedet opad igen, kravler hænderne frem på den forreste del af måtten, tilbage med fødderne i hundestrækket. Løsner op. Tag lige den lille sidste del. Højre ben løftes. Frem i din planke med knæet ind under maven til venstre albue. Det gør vi 3 gange. Udånd det, du kommer frem. Indånd, løft benet op. Og udånd frem igen. Man kan bare finde sin planke, hvis det her er lidt for intenst. Sidste gang. Altså man bare står i planken uden at løfte benet ind under. Vend jer så rundt. Hvis du er vant til at lave yoga, så kan du eventuelt tage den med dit ben løftet. Kom frem med din planke. Sænk ned mellem armene, udåndingen. Og hvis du har benet løftet, så ryger de begge to ned på gulvet nu. Indånder i det, du løfter skulderbladene tilbage til hunden nedad. Hop eller gå frem forrest på måtten. Fold forover udåndingen. Rejs dig op, indånder. Og hænderne ned langs siden af kroppen, udåndingen. I et par vejrtrækninger. Bøj ned i din knæ igen. Skud i de her forskellige stillinger på den anden side ørnen igen, men altså den her gang med venstre ben op over højre. Med tæerne i gulvet eller vikle rundt, hvad der nu giver mening. Venstre albue nederst. Vikle rundt. Albuerne sendes lidt væk fra brystkassen og hænderne lidt væk fra hovedet. To dybe vejrtrækninger. Husk maven med. Slip armene fri. Slipper benene fri. Det venstre ben, du havde foran, sender du bagud af. Armen ud til siden. Flyveren. Fingrene ned på gulvet. Send den her fod cirka et skridts afstand. Land den dernede. Skub dig selv bagud af. Fødderne i gulvet pegende fremad. Læn dig ned over det forreste ben. Panden søger i retningen af knæet, eller hvor langt du nu når ned. Der er ikke noget præstation, eller noget rigtigt og forkert i, hvor langt man går ned. Det handler alt sammen om, hvor vant man er til det her, og hvad man er født med. Bøje igen af det forreste knæ. Balance stillingen. Og det er en, som mange synes er rigtig hård, hvis man ikke kender den så godt, vores halvmåne. Venstre fod, løft den op. Så får du kommet til at hænge med overkroppen, men ret overkroppen op. Flex foden, tæerne peger ud til siden. Venstre fod løftet, og eventuelt venstre hånd op. Og endelig kig i gulvet for at holde din balance. Selvfølgelig kan du udfordre balancen ved at slippe gulvet med fingrene eller kig op. Slip stillingen, land foden langt tilbage. Krige 2, så bøj ned i det forreste knæ, og som altid bagerste fod parallelt med den korte ende af måtten. Klar til at bøje albuen og tage sidestrækket. Albuen ned og løft. Træk ligesom skulderbladene en lille smule fra hinanden. Og ørerne
og skuldrene rimelig godt fra hinanden også. Hvor mavemusklerne drejer den anden vej rundt den fredelige kriger, og måske igen tager fat på forsiden eller ned langs, du helt selv om. Og bevæger dig så med vejrtrækningen. Indånder er det, du bevæger dig frem. Udånder er det, du finder stillingen. Indånder skifter og læner bagud. Sidste par gange. Når du kommer forbi din kriger 2 næste gang, ligesom før, drejer du den forreste fod rundt. Tæerne peger igen indad. Og i stedet for at gøre præcis det samme som før, skal vi have et lille twist. Så hænderne ned imellem dine ben. Eller, altså ikke imellem dem på den måde, men midtvejs, kan man sige. Hvis du har højre hånd i gulvet, så håber jeg, at du kan få din venstre hånd deropad. Så der er en nogenlunde lodret linje fra hånd til hånd. Drejer over kroppen. Man kan også tage den her hånd, der er i gulvet, højre hånd over til venstre fod, hvis man vil. Og slip. Løfter op, tager selvfølgelig den anden side, nu vi er her. Dybe vejrtrækninger til. Slipper stillingen, for igen hænderne rundt forrest på måtten. Hunde strækket sender foden tilbage. Klar på den sidste del, før vi strækker lidt ud og finder hvilestillingen. Venstre ben, løft den op en gang. Tre gange ind til højre albue eller bare planke. Udånd. Bøj knæet ind under maven, højre albue. Indånd og løfter. Og igen. Sidste gang. Løfter op. Og ligesom før mulighed for at have benet hængende herop, mens du kommer frem i planken. Ellers er det jo selvfølgelig fødderne ned på gulvet. Indånding frem i din planke. Sænker ned albuerne ind til siden af kroppen. Begge sidder på gulvet, hvis de ikke er der allerede. Kobra. Og barnets stilling. Hvor er din knæ? Måske tæerne samles, men få afstand mellem knæene. Og jeg anbefaler, at du tager armene ned langs siden af kroppen. At slippe kontrol, lad andet ske, er en øvelse, der kan hjælpe os med at vokse som mennesker. Med at vokse i troen på, hvem Gud er og hvad Gud han kan. Send du hænderne lidt frem, vi skal op og sidde på måtten. Jeg har brugt vores skuldre en del, så vi strækker lige lidt i skuldersystemet. Ret ryggen. Træk hagen lidt ind mod brystkassen. Tag højre hånd op og læg forsigtigt hånden på hovedet der på siden og tilt hovedet over til siden. Den frie hånd enten ned på gulvet eller om bagved, som er min favorit.
Ikke hive i hovedet, men få et lille nakkestræk. Sæt hovedet på plads. Tag fat på den anden side. Hovedet over. Sørg for, at hagen ikke synker helt ned mod brystkassen. Så dels ikke, hvis du skal fange den, der er heroppe, og den muskel, der tit er rigtig stram og øm. Hvis man er lidt stresset, presset. Fordi man går og løfter op i skuldrene. Slip du hovedet, sæt hovedet op på plads igen. Det kan være, du lige bevæger skuldrene en smule. Send højre ben ud til siden, og lad bare venstre fod være, eller ben er det jo, være bøjet. Fodsålen ind på indersiden af låret, og den må gerne være længere ned ad benet. Har man noget til at støtte under knæet, så er det også en mulighed eller noget at sidde på, og det kan hjælpe lidt for stillingen. Drej skuldrene i retning af det her strakte ben. Føles lidt akavet lige til at starte med, men pointen er, at når vi læner os frem, at vi så ikke kommer til at læne os frem sådan der. Men skuldrene er lige ved siden af hinanden, eller på linje med hinanden. Vandret holder på benet eller foden, hvis du kan nå derned, og trækker ned forover. Og slap af i stillingen. Og fokus er altså på at fange din rygstræk herom i din venstre side. Mere end bagsiden af højre ben. Løft op igen. Og byt rundt på benene. Drejer over imod det strakte ben. Og læner dig fremad. Med respekt for forskelle på højre og venstre side. Den med at finde fred i at slippe kontrollen og tro på, at Gud har kontrol, eller kaste sig ind i Guds favn. Det giver jo kun mening, hvis man faktisk tror på, at der er en Gud, man tror på. Ikke en Gud, som bare skærmer en for alt det onde, men en Gud, som holder en fast, kan man sige, på den gode måde. Også når det gør ondt. Og også når man ikke kan se vejen foran sig. Så slip billedet af julemandsguden. Og tag imod den Gud, som er større end vores forstand kan begribe. Op igen. Drej rundt. Hvis du har brug for noget at tage hen over dig selv, så kan du vælge at tage nogle sokker på eller noget, men ellers stille og roligt kom ned og start med at bøj dine knæ, kryds dine ankler og lige træk knæene ind og stræk ryggen på den måde. Og kan du mærke det her med kristendom og mig selv og Gud er noget, som du vil gerne arbejde mere med?
Så kan det være, at du har lyst til at tage på vandring sammen med mig på et kursus, jeg har lavet, der hedder Fra Hjerte til Hjerte. Det starter ikke i aften, som jeg først havde annonceret, men altså næste onsdag og første kursusgang har jeg valgt at er gratis, så man er uforpligtende, så man kan kigge og være med første gang, og så kan man se, om man har lyst til at tage med på de 8 gange, det er online. Og for alle, der har lyst til at arbejde med sig selv og dele fra hjertes hjerte, kristen personlighedsudvikling. Men nok om det, hvilestillingen, prøv at ligge dig godt ned, fødderne ud til hver sin side, og mens vi ligger i dag og slapper af ved at fortælle en lille historie, så kom ned med hænderne godt nede på gulvet, håndfladerne vender opad. Måske ganske kort vende tilbage til den bøn, jeg sagde helt i starten. Gud, hjælp mig at leve og have fred i. I en tilværelse, hvor jeg ikke har kontrol, eller ved, hvad fremtiden byder på. Og mens du ligger, lukker øjnene og prøver at slappe af i hele kroppen, så er det skuldrene og ansigtet. Jeg deler en historie med jer, som jeg har hørt. Det skulle være en virkelig historie. Et eller andet sted ude i verden var der på et tidspunkt en kæmpe skovbrand. Og det betød jo, at større områder var svitset helt af og træer nedbrændt. Sort og trist. Og en dag er der altså, lige efter branden er ved at være udslukket, nogle brandmænd, der går ud i skoven også for at inspicere skaderne. Og her ser de et sted, en fuglerede, hvor at de kan se, at der simpelthen ligger en fuldstændig afbrændt fugl oven i reden, med vingerne ligesom bredt ud til siderne, som dækkende ned over reden. Selve den her moderfugl er død. Da brandmændene ligesom tager lidt nærmere kig på reden, så opdager de, at nede under vingerne, den her moderfugl, der ligger der altså nogle små bitte fugleunger, som er i live. Fordi at moderfuglen har spredt sine vinger ud, og fuglene har ligget i vingernes skygge, som er sådan en bibelsk måde at tale om Gud på. Måske lige nu, hvor du er et lille forskræmt fugleunge og ikke ved, hvad der er højre og venstre. Så bider der en, der spreder sine vinger ud og dækker dig, beskytter dig. Har omsorg for dig. Og endda gav sit liv, som vi kender det fra langfredagshistorien.
Guds fred. Hans vingers skygge omslutter dig og giver dig den ro, du måtte have brug for, når tingene omkring dig falder sammen, eller du bare mister kontrol og overblik. Bliv liggende, hvis du har behov for det. Så håber jeg, vi ses igen online eller på anden vis. Tak for nu.